lydstudiet.com. Jeg synes, det har været en rigtig god proces. Vi startede med et rigtig godt møde med Anders, men at se det gå fra det møde og med det indhold, der var på mødet, og så til det endelige produkt i dag, hvor vi ser sangerne synge, det synes jeg er fantastisk. Vi kan være.